Velkommen til Dialog. Den 3. tirsdag november i år er der valg til kommunen og til regionerne. I Københavns Kommune, der hedder det Borgerrepræsentationen. Men valget har allerede været i gang i lang tid. Ude i vælgerforeningerne, i kredsen osv. har man skulle vælge de hold, der skal stilles for de enkelte partier. Vi har valgt her på stationen, her før sommerferien, at lave nogle programmer med nogle af de kandidater, der er her i København. Og en af dem er Leslie Arentoft, som er kandidat for Venstre. Velkommen til, og tak fordi du kunne komme herind. Tak. Du har været medlem af Borgerrepræsentationen igennem en lang periode, og sidste gang var du så uheldig lige at mangle nogle få stemmer af at blive genvalgt. Hvornår blev du egentlig valgt første gang? Første gang jeg blev valgt ind var i 1997, så vi er tilbage i det forrige årtusind. Det er jo nærmest 20 år siden. Ja, det er det faktisk. Og så har du siddet der undtagen den sidste periode? Der har jeg været først blandt, ikke? Ja, okay. Og været inde en masse gange. Men hvem er Leslie egentlig, når han ikke lige arbejder med politik? Det var et stort spørgsmål, ja, men Leslie har altid været et politisk væsen, vil jeg sige. Når jeg møder gamle kammerater fra skoletiden og sådan noget der, og man beretter om hinandens, eller fortæller til hinanden om baggrund og historik og sådan noget der. Når jeg så meddeler, at jeg landede som politiker, så ryster de på hovedet med et stort smil og sagde, det vidste de godt. Så de har vidst noget, som jeg ikke har vidst på daværende tidspunkt, men de har set noget der, ikke? Og det er rigtigt, jeg har altid forholdt mig aktivt til mine omgivelser og sådan noget der. Jeg har aldrig været sådan decideret partipolitisk, i den forstand, at jeg tilhørte konservativt eller venstre, men jeg har været borgerlig, jeg har været liberal. Mm. Hvor kommer interessen fra? Var det skole, elevrådet og hele vejen? Hele den der vej. Jeg ville altid blande mig, ikke? Og så havde man så et stort projekt hjemme, hvor jeg boede på Elmgade. Fælkeringen, den skulle renoveres for 7,7 millioner kroner. Det var jo mange penge i 90'erne. Mm. Det svarer måske til, over 10 millioner i dag, ikke? Og det planmateriale, vi havde fået tilsendt fra kommunen, det kunne jeg selvfølgelig ikke bruge til noget, fordi jeg mente, jeg kunne gøre det meget bedre selv. Så jeg havde samlet nogle beboere og sådan noget der, og vi blev enige om, at de havde sat bænkene i skyggen, og til gengæld så havde de sat skraldespanden i solen, og hvor er de nogle idioter og sådan noget der. Så vi gik forvaltningen på klingen, og de blev så trætte af os til sidst, jamen, kan I så ikke bare selv lave det? Jo. Og så tog jeg og en teknisk tegner, der hed Esben, han havde sådan nogle soldiagrammer på en computer, hvor han kunne måle og sådan noget der. Og så tegnede han selv vores skov. De her folk, de hævde sig fat i mig op til bydelsrådsvalget. Det var jo sådan, at man havde fire forsøg i Københavns Kommune med sådan en selvstændig enhed og sådan noget der. Jeg sagde, Leslie, du skal da stille op. Altså, det er lige dig og sådan noget der. Jeg tænkte, okay, når jeg sådan bliver opfordret til det, gider I hjælpe mig med at danne et parti? Og det gjorde vi så, Nørrebro-partiet, ikke? Og der skal du så ud og sanke stemmer, folk de skal skrive under. Det er heller ikke folks underskrift, de har noget imod, men det er lige så snart, man kommer til CPR-nummeret. Så bliver folk meget følsomme. Mm. Jeg vil sige, 9 ud af 10 trak deres tilsavn tilbage i det øjeblik, de skulle afgive det her. Ikke? Mm. Jeg fik samlet stemmer ind, stillet op, og jeg fik faktisk et flot valg. Mm. Så flot. Jeg blev ikke valgt ind, men Venstre havde bemærket min valgkamp og sådan noget der. Mm. Og så spurgte de, om ikke jeg ville stille op til borgermestationen, der skulle gå forløbe det næste år. Mm. Og jeg tænkte, okay, det havde jeg aldrig tænkt over, men why not? Jeg kunne faktisk godt lide at lave kampagne og se sig selv hænge på plakater i gadebilleder og sådan noget. Ikke? Så jeg synes faktisk, det var sjovt at føre kampagne, og når man så direkte bliver opfordret til det, jamen så slog jeg til. Mm. Og mod alle odds, fordi jeg var totalt ukendt i partiet, der var ikke nogen, der kendte mit navn. Jeg kom jo stort set fra gaden og sådan noget der. Så blev jeg valgt ind i stil. Og det er jo lidt sjovt, ikke? Det er lidt sjovt, fordi man kan sige, normalt, med sådan nogle valg der, så er det jo sådan noget med, at man har været gammel i partiet, man har været politisoldat, man kommer helt fra, ikke? Ja. Og det var du lige præcis, ikke? Det var jeg ikke, og jeg kunne også se, at jeg var sådan anderledes klædt, fordi jeg spillede et band dengang, og der har man sådan en smart læderjakke på. Jeg havde også nogle corporate støvler og sådan noget der, ikke? Og jeg har stadigvæk de her. Så jeg lignede ikke den flok, jeg pludselig var valgt ind sammen med. Det var sådan en pæne venstre folk i jakkesæt og slips og sådan noget der. Men det er også det, der er lidt interessant, ikke? Fordi hvad er det, Nørrebro-drengen lige pludselig laver i Venstre? Ja, det er rigtigt, man er lidt isoleret som venstremand på indre Nørrebro. Det vil jeg godt have lov at sige. Jamen, altså, jeg synes netop, at når man kommer fra indre Nørrebro, så er indre Nørrebro, det består jo af lutter mindretal. Altså, folk med hund er i mindretal, folk med bil er i mindretal, folk der har arbejde er i mindretal. Mm. Vi er et stort sammensurium af mindretal, og der kan jeg godt lide, at man giver plads til hinanden. Mm. At man
selvom man er modstander af, at bilen overhovedet ikke skal have lov til at være i byen, jamen det synes jeg ikke er et legitimt holdning at have. Fordi så kan jeg have noget mod hunden, der går og skider på gaden, og så kan jeg forbyde dem det, og de forbyder så mig min bil og sådan noget der. Og så bliver det jo helvede på jord. Mm. Mm. Så min indgangsvinkel har meget været, sørg dog for at se mangfoldigheden, og sørg for, at mangfoldigheden har nogle betingelser, den kan leve under. Du er jo uddannet civiløkonom, ja. Og på den måde kan du også se mange af de ting komme ind på en anden måde i virkeligheden. Og nu valgte du så ved, når du kom ind. Hvad var så, når du så kom ind der i dengang? Hvad var så det, de ville med dig i virkeligheden i Venstre, hvis man kan være så fræk at spørge? Ja, nu kom jeg ind under Søren Pind, og han er altså en hård lærermester. Han var død borgmester, havde kuppet Bente Frost, vores daværende venstreborgmester. Og han var i og for sig en mand, der krævede disciplin. Men af en eller anden årsag, så fik jeg lov til at bryde den her disciplin. Det kan godt være, at det var på grund af mine korrestøvler og min læderjakke. Ja, man havde også bedt om at komme ind med vejkommer. Jo, jo. Og man vidste ikke rigtig, hvem jeg var og sådan noget der. Jeg efterfølgende spurgte Søren, hvorfor fik jeg lov til så meget mere, end de andre gjorde? Og Søren han svarede, jamen det var der to ting. Dels har han hørt, at når jeg dummede mig, så løb jeg op i rådhustårnet. Og undskyld for de fire verdenshjørner op i tårnet, at jeg havde kvaret mig. Og det var enten, hvis jeg havde stemt forkert, eller gjort et eller andet, som jeg ikke kunne stå indenfor, eller sådan noget der. Jeg havde nogle rigtig stramme baller på det daværende tidspunkt. Jeg løber op og ned af tårnen konstant og hele tiden, og der er altså højt opskud, hilse at sige. Men Søren, han nævnte det der med, at han havde hørt det der med, at jeg løber op i tårnet. Og så sagde han, jeg vil altså lige give sådan en kraftig idiot en chance. Fordi det havde han ikke set tidligere. Folk tager sig selv så seriøst, at de havde det her ritual, at når man dummede sig og sådan noget. Ikke? Så Søren så mig som sådan den gale indianer i gruppen, og derfor har jeg overlevet, fordi der var rigtig mange, der blev smidt ud af partiet. Bente Frost og Henrik Rosenmark, og der var mange, der fik sådan. Så. Men rebellen er tilbage, kan man vel godt sige, ja. Med kraftig venstrepolitik på Nørrebro, og det er der altid, det er der i hvert fald rart. Du har arbejdet rigtig meget med kulturen, og det kommer selvfølgelig af, at du dengang var langhåret og ja. Alt muligt andet. Hvorfor er kulturen så vigtig for København? Jamen, kulturen er vigtig, fordi den er identitetsskabende. Det er en ting. En anden ting er, at kultur er jo virkeligheden som industri, og også ret profitabel. Det lyder mærkeligt, men man forsøger faktisk i Singapore i disse dage, og har gjort det længe, at komme op på det niveau, hvor man bruger kulturen som vækstbærer. Hvis man tager sådan noget som Hollywood, altså Californien har et bruttonationalprodukt, der er tre gange så højt som hele Frankrig. Til gengæld er der kun 18 millioner, hvorimod der er 60 millioner franskmænd. Det fortæller jo noget om, at kulturen ikke bare er for sjov. Det er faktisk også seriøs forretning. Mm. Men så må jeg sige, at du har jo siddet i det kulturudvalg i mange år. 16 år har jeg siddet. 16 år i kulturudvalg. Ja. Som enig medlem. Ja. Hvor mange sager, når man, hvor mange ting, hvad gør man egentlig der? Hvad er det for nogle ting, man bærer igennem? Altså, da jeg kom til, så var der 0 kroner og 0 øre til musikområdet. Der var masser af penge til teaterne, de fik 50 millioner. Flere 100 millioner til idrætten. Og rigtig mange 100 millioner kroner også til bibliotekerne og sådan noget der. Der var et kæmpe hul. Det hed musikken. Der var ikke fokus overhovedet i Københavns Kommune på musik. Selvom de unge mennesker skreg efter øvelokaler, og selvom man kan sige, at musik er noget, som 90% af befolkningen kan forholde sig til. Mm. Det er omvendt med teateren, der er måske 10%, der sådan er heavy user af teater. Vi er alle sammen været i teater, men det er jo ikke sådan, at vi bruger det dagligt. Vel? Så jeg kunne slet ikke forstå, at man ikke havde sådan et kommunalt fokus på de her manglende øvelokaler, fordi huslejen er så dyr i København. Mm. Og det at være musiker er ikke noget, man... Altså, det er ikke noget, man i udgangspunktet er rig af. Mm. Så jeg kæmpede meget for, at der skulle komme øvelokaler. Og en af de første politiske sejre var, det var, at jeg cyklede rundt på min cykel for at finde billige lokaler og sådan noget. Det er så han er over på Refthaløen, og der var så en direktør, der hed Jørgen Kirstein. Og Jørgen Kirstein, han var så administrerende direktør for det, der tidligere var BRV, i dag Reda, som kun er grundejer. Mm. De må faktisk ikke lave noget ud på den grund. Den er udlagt til skiftværft indtil 2028. Og alle ved jo, at der kommer ikke noget skiftværft tilbage til Danmark. Allermindst København og sådan noget der. Så han var lidt desperat. Han havde lov til at lave kulturelle aktiviteter derude. Så sagde han, Kirsten, hvis du kan lave et tilbud til mig,
hvor du kan give mig 101 øvelokale. Og jeg insisterer på, at det skal være 101. Fordi 100, det er bare sådan et slumtal. 101, så virker det som om, at man har siddet og beregnet sig frem til, at det kunne da blive. Ikke? Ja. Og det ville han så kigge på, og jeg sagde til Kirstein, når du giver mig det her overslag tilbage, så skal det være sådan, at jeg vil se tårer i dine øjne. Så billigt skal det være. Altså, du skal virkelig være på grundens rand over det her. Det gjorde han så, og det blev så en realitet. Mm. Mærkeligt nok i et budgetår, hvor Venstre ikke var med. Men det er jo det gode ved at have et godt forhold til sine kollegaer. Det er, at så vurderer de meget mere forslaget på forslagets præmisser. Hvis man er den, der ligesom går efter manden hele tiden og forsøger at stille kritiske spørgsmål til sine kollegaer og sådan noget der, så bliver man lidt træt derinde. Hvis du går rent efter bolden og sådan noget der, så er det også nemmere, når du har bolden at lave nazist. Og det var så SF, der førte refthøvningen igennem Bjarne Fej. Så tak til Bjarne Fej. Det bliver han sikkert glad for at høre, hvis han ser den her udsendelse i virkeligheden. Men det vil sådan sige, at du var med til at skabe en hel del af det musikkultur, der er efterfølgende kom i København i virkeligheden. Skabe nogle gode muligheder. Ja. Men du har også en lille ting, hvor man siger, hvor du lige nåede at være borgmester på området i virkeligheden. Var det sjovt? Ja, det var det. Jeg havde tre rigtig dejlige måneder der som kulturborgmester, og det var fantastisk. Godt nok. Vi skal snakke lidt om en anden ting, du har talt lidt om. Det der med trafikken i København. Hvordan har du det egentlig med den trafikkultur, den trafikale situation, vi har i øjeblikket i København? Altså grundlæggende, så skal vi glæde os over, at København er sådan skruet sammen. At halvdelen af vores trafikarbejde bliver foretaget af cykler. Det er jo unikt. Altså, der er byer i Holland, vi kan sammenligne os med. Men ellers så er det generelt unikt. Mm. Når det er sagt, så er der jo også tendenser, der mener, at byen overhovedet ikke har noget at skulle gøre, eller biler ikke har noget at skulle gøre i byen. Og der vil jeg sige, at du kan ikke få en by til at hænge sammen uden bilen. Man har lavet nogle forsøg, hvor vi fra Københavns Kommune har lukket af nogle weekender for trafikken i indre by. Mm. Og pludselig opstod der en liste så lang med dispensationer til, at de måtte jo alligevel godt få lov. Altså vores egen hjemmehjælp skulle jo frem. Det var en ting. Man fandt ud af, at folk, kirkebryllupper og begravelser og sådan noget der, ikke? Der havde folk faktisk også, de kom fra Jylland af og sådan noget der, ikke? De havde også et behov for at kunne køre ind. Ikke? Alle vores kulturelle arrangementer, musikarrangementer, altså jeg har selv spillet på et hammernål, det vejer 110 kilo. Det er ikke noget, jeg kan have med i bussen, det er heller ikke noget, jeg kan have med bag på bagagebæret. Altså man er nødt til at transportere det, behørigt. Ikke? Og det fandt man jo så ud af, at hvis byen stadigvæk skulle hænge sammen om weekenden der, så måtte man give de her dispensationer, og til sidst så var der jo altså, der var listen så lang, så man sagde, okay, bilen bliver rent faktisk brugt til noget. Vi bruger den selv. Vi har selv givet dispensationer til vores egen kommunalbil og sådan noget der. Så der svandt kritikken lidt, men stadigvæk er det sådan, der er jo et kæmpe parkeringstryk efter klokken 24 rent faktisk i brokvarterne. Indre Østerbro, Indre Nørrebro og her på Vesterbro. Og jeg mener ikke, det er rigtigt, at man på den måde, når man kommer hjem fra arbejde, skal køre flere gange rundt omkring sin egen husblok for at finde en parkeringsplads. Der skal vi have en accept af, at folk med bil har altså bilen. Ikke for at cruise rundt og spille smarte, men de rent faktisk bruger den til praktiske gøremål. Men hvordan skal man i virkeligheden, hvordan skal man gøre det, Leslie? Fordi vi har, hvis vi går helt tilbage til den salige Kramer, som du sikkert kan huske, så sagde han dengang, der mangler 13 km kantsten til parkering. Ja. Det er vel ikke blevet mindre? Hvordan skal man sørge for, at københavnerne, altså de københavnere, der har behov og brug for en bil, også har mulighed for at have en bil, og har lov til at have en bil, uden at de bliver skævt til at have et sted at stille, når de kommer her? Altså nu har vi jo indgået et forlig i tidens morgen om, at der skulle bygges 13 af de her parkeringskældre. Det var noget, vi indgik med Claus Brandom, den daværende byggeteknikborgmester fra De Radikale. Vi bad nogle ting i os, som vi ikke brød os særlig meget om, men vi fik så lovning på, at der hvor parkeringstrykket det var højst, der ville man lave de her parkeringskældre. Meget, meget smarte. Bilen kører selv ned og sådan noget der. Det blev så til 4 og ikke de 13, som vi havde indgået for lige på. Mm. Det bliver man selvfølgelig lidt knotten over, fordi faktisk, ja, dine, den levede vi selvfølgelig op til. Ikke?
Man kunne jo tage den gamle aftale op og så sige, jamen lad os håndhæve det, eksempelvis. Så er der en ud parkeringskælder der, hvor parkeringstrykket er højst. Altså det der parkeringskælder under jorden, det var virkelig de steder, hvor de lavede, der er det jo en stor succes. Ja, det er faktisk. Det er bare dyrere at lave dem, ikke? Det er dyrt, men altså, infrastruktur er jo forudsætningen for en by. Altså, hvis ikke du har ordentligt transportsystem, hvis ikke infrastrukturen hænger sammen, så er der rigtig meget efterfølgende i byen, der ikke kan lade sig give sig. Og derfor der er udgangspunktet altså for enhver velfungerende storby specielt, at infrastrukturen sidder i øjet. Og det er dyrt. Der er ikke noget så dyrt som infrastruktur. Og det er rigtigt, at det at bygge, nu har vi bygget Nordhavnsvej, som desværre først åbner senere, fordi vi glemte at være rettidige med åbningen ned om Svanemølleværket. Men selvom det er dyrt, så er jeg ikke i tvivl om, at det er en fremtidssikring af, at der kan foregå aktiviteter i Nordhavn. Senere aktiviteter ude på Refthaløen. Specielt når der kommer en havnetunnel. Det er jo forudsætningen af folk, de kan komme ud til de her steder her. Ikke? Og hvis man vil have et kulturelt liv, jamen så kræver det også, at der er en banevogn, der kigger forbi. Ikke? Så derfor er infrastruktur i min optik meget, meget vigtig. Men i den infrastruktur, vi har i København nu, der er selvfølgelig biltrafikken, der er vigtig, så har vi bustrafikken, og så har vi så en metro cityring, der er ved at være færdig. Og, men vi har også et stort pres udefra. Ja. Er det ikke også med til at bibringe København ekstra trafik og forurening og alt muligt andet? Jo, det kan du godt sige, men København kan ikke tillade sig at se på sig selv som en lukket størrelse. Altså man må sige, at alle statslige institutioner, Det Kongelige Teater, meget af kulturlivet, det ligger jo i København. Og det er jo ikke kun vores. Altså det er jo ikke kun fordi, at vi er københavnere, at tingene ligger her. De ligger her, fordi vi er Danmarks hovedstad. Så må vi også opføre som en hovedstad. Og så sige, at det nytter ikke noget, at vi skiller ved Gentofte kommunegrænse eller Frederiksberg kommunegrænse og sådan noget der. Jeg betragter både Gentofte og Frederiksborg borgere som en integreret del af et større København. Det kan godt være, at de har deres egen kommunalbestyrelse, fred være med det. Man kan så diskutere det historiske mærkelige i Frederiksberg, som ligger omgivet af København. Men jeg vil ikke foreslå, at vi inddrager Frederiksberg i Københavns Kommune. Det er før blevet foreslået, og det har kun styrket Frederiksberg. Jo, og den gode historie er jo også, at de lå sådan set selvstændige by, dengang det startede for mange hundrede år siden i virkeligheden. Men lad os ikke starte den diskussion, for det tror der er nogen derude, der vil. Ja. Men vi har et ansvar, og vi er også engageret uden for Københavns kommunegrænser. Altså, Bagsvær Rostadion, jamen det er vores internationale rostadion. Det skal vi selvfølgelig bidrage med, selvom det ligger i Lyngby. Så i virkeligheden så har vi en infrastruktur, som er god, fordi den giver mulighed for de ting, der skal til. Den er god, men den kan godt blive bedre. Og jeg skal med glæde finde nogle midler til en ny metrolinje. Jeg synes, metroen er så genial. Og der er også noget dejligt urbant. Udover det er hypereffektivt. Du kan tage din cykel, og så kan du stort set klare hele København ved hjælp af metroen. Det kan blive endnu bedre. Jeg så gerne en linje, der kørte fra Høje Gladsaxe i og for sig over Tinghøj, og så helt over til Sverige i virkeligheden. Ja. Nede når jeg brugte. Så hvis man nu er en lille smule fræk, og det kan jeg godt lide at være bare en gang imellem, så er du med på Frank Jensens idé om metro til Malmø? Ja. Det tror jeg, han bliver glad for at høre. Ja. Nå, lad os gå lidt videre, fordi i virkeligheden, så kan man sige, du nævnte selv lidt før, at der er lidt forskel på den måde, der bliver ført politik på, når det er på Christiansborg, og når det er det kommunale. Hvordan er det egentlig med arbejdet i sådan en kommunal bestyrelse, som borgerpersonen er? Hvordan arbejder man sammen? Hvem arbejder med hvem osv.? Har det ændret sig over de år, du har været med, for eksempel? Nej, det har det ikke rigtigt. Man må generelt så må man sige, at borgerorganisationen er en hård læreplads. Dem, som både har siddet i borgerorganisationen og som senere ryger over på Christiansborg, de siger jo altså, at tonen på Christiansborg er mere høflig, den er mere venskabelig og sådan noget der. Ikke? Jeg har nu altid lagt vægt på, også fordi det er det mest effektive, at være sød over for dem, man møder på sin vej. Altså flink. Jeg kan selv huske, at jeg blev valgt ind første gang. Jeg var forvirret over procedurerne. Jeg var sådan noget som snap til tingene. Hvordan og hvorledes hang det sammen. BR-sekretariatet, vores læsestue og sådan noget der. Jeg forsøger, at når der kommer nye rookies til, lige at gå over og præsentere mig selv. Og så lige hive dem rundt og bare fortælle det mest basale. Altså præsentere dem for,
for det udmærkede køkkenpersonale, der servicerer os og sådan noget der, ikke? Skabe en stemning af, at her er vi også venner. Og jeg kan smadret godt lide det der med, at vi sidder snabbt i tinget, ikke ved partibord, men vi sidder spredt og taler med hinanden. Og jeg vil våge den påstand, at dem, der fungerer bedst som politikere, er dem, som går efter bolden. Afhold dig for at gå efter manden, fordi det giver dig selv problemer. På et eller andet tidspunkt, så er der også andre, der ønsker at takle dig ganske hårdt, når du har lavet en 4-5 taklinger på dem. Så i virkeligheden så handler det om anstændighed? Jeg synes, anstændighed er et stort arbejdsredskab at have. Fordi anstændighed får du givet tilbage på et eller andet tidspunkt. Nu nævnte jeg Bjørn Fej, der tog forslaget her med Refstaløn, og så blev det til noget. Så forlød det, at Venstre var godt nok ikke med i budgettet, men det galt jo ikke Leslie Arntoft, for jeg havde to andre sager, jeg også havde fået gennemført på den konto. Ikke? Jo. Så, og det tror jeg kun kan lade sig give sig, fordi at man sidder og drikker en øl og taler løst fra leveren og taler ærligt. Og i det politiske agerende, sørg for, at det er sagen, der er i fokus. Men det er også det samme, som der virkelig så bringer dig fra, hvad skal man sige, at være ude på Nørrebro og kæmpe Nørrebros sag, eller meget deres Nørrebros sag, når du så kommer derhen, uanset hvad parti du så virkelig er fra? Altså, Nørrebro som eksempel fremmer forståelsen, ikke? Fordi der er det netop det der, man er i mindretal, ikke? Enhedslisten er i mindretal, Venstre er i mindretal. Men de gange, og jeg har lavet rigtig meget politik med folk fra Enhedslisten, både med Jens Kjær Christensen og Allan Just Thomsen, hvor vi har fået vores ting igennem. Og det gør man jo, fordi at man kommer med et fælles forslag. Og et fælles forslag fra Venstre og Enhedslisten, jamen det har jo en tendens til at kortslutte det politiske kompas, ikke? Fordi så sidder min højrefløj, de sidder og siger, jamen Enhedslisten, normalt så stemmer jo bare Enhedslisten. På den anden side set, så er det Venstre, der er med i forslaget. Så kigger man på forslaget. Det samme, de røde, de siger, jamen, det her, det kommer fra Venstre, det plejer vi bare automatisk at trykke nej til. Men nu bliver vi nødt til at forholde os til det. Ikke? Så sådan noget som Refshaløen, men også, det var Allan Nyhus og mig, der satte hovederne sammen, og så sørgede vi for at få en højhuspolitik for København, der gjorde, at man ikke fik det her 105 meter høje Norman Foster boligkarré på Tivoli-grunden. Så i virkeligheden arbejder I rigtig meget sammen, fordi I venner derinde, I snakker sammen og alt muligt andet, som ikke på nødvendigvis er partipolitisk, men det er klart nok, at den politiske ideologi ligger bagved alligevel. Vi deler os efter anskuelser, og det skal man også gøre. Men man kan godt gøre det på den måde, at man siger, jamen, jeg stoler på, hvad du siger. Og hvis tilliden er der, og tillid er vigtigt, og jeg mener faktisk, at tillid er noget af det bedste, det danske samfund overhovedet kan fremvise. Jeg ved godt, at der står med land, med lov skal man land bygge. Men den vil være endnu smukkere, hvis der stod med tillid, skal man landbygge. Du kommer rigtig langt med tillid. Men er det ikke også sådan, at det er meget rart også at have et fælles spil, sætte spilleregler, når man arbejder der? Tillid er selvfølgelig fint, men skal man ikke også virkelig have nogle grundregler, man arbejder ud for, så man også lidt ved, hvor hinanden står? Jo, men de grundregler skaber sig selv, fordi politikere har det sådan, at de vil gerne have ret. Det skaber sådan nogle vilkår, der gør, at de går hårdt til stålet en gang imellem. Ikke? Ja. Så jeg vil sige, at de der grundvilkår, de er ikke til at komme udenom. Altså, der vil stadigvæk være skarpe argumenter, der vil stadigvæk være hård retorik og sådan noget der. Og det har jeg det egentlig også fint med. Leslie, du har for en tid siden på en eller anden profil, jeg lige fik kigget på her i eftermiddag, snakket noget om retspolitikken, altså sikker by i virkeligheden. Ja. Hvordan ser du egentlig, hvordan står det til i København? Er der noget der, du vil kigge på eller lave om på? Eller? Altså generelt set, og sammenlignet med andre store byer, der har vi jo ikke noget at brokke os over i København. Men derved ikke sagt, at vi ikke har problemer. Og problemerne er jo selvfølgelig banderelaterede, og relateret til, hvad skal man sige, specielle steder i København. Og det er jo Tingbjerg, Mjølnerparken og sådan nogle socialt belastede steder. Hvad der skal til, en del af de ting, som jeg gerne vil argumentere for, det er faktisk kulturelle tiltag. Det at hive de unge mennesker ind i en sportshal og give dem en ketcher eller noget karate-tøj på, er jo langt at foretrække, end at de går på gaderne og keder sig. Så i virkeligheden så har du sådan, du elsker København. Ja, det gør jeg. Og det gør det, fordi det er en mangfoldig by, eller hvad? At du kan lide at altså, være jeg der. Jeg vil altid være København, før jeg er noget som helst andet. Jeg er københavner, før jeg er liberal. Jeg er liberal, før jeg er venstre.
Og sådan er det. Og det kommer aldrig til at ændre sig. Ved du hvad, Lasse, vi er ved at være nået til vejs ende. Og som altid er det hyggeligt at have en snak på den her måde med dig. Jeg vil glæde mig rigtig, rigtig meget til at følge din valgkamp her frem til valget. Og jeg er også sikker på, at vi kommer til at lave programmer, du også deltager i fremtiden, eller inden valget i hvert fald. Jeg vil godt sige rigtig mange tak for, at du tog dig tid til at komme ind og deltage i det her program. Jeg ved, at man har en travl tid, når man skal forberede og gøre klar til valg. Så rigtig mange tak, fordi du kom herind. Ja, tak. Og til seerne, tak fordi I kiggede med, og pas godt på jer selv derude.